Trunte. Du er en lille trunte, du er. Jeg elsker ham der franskmand. Han ser altid så usikker ud, når han er på vej. Jeg glæder mig bare til at høre det. The Danish great shows up front. Meget tæt på at gøre det 2. Ja. Jeg kiggede ikke lige mig ikke i for. Tæt på at gøre det 2. Ja, det var så. Det her mand. Jeg skal lige være lidt kanontid, og så knæver vi uden, eller kan styr på det. Sætter man ikke altid i løbende for? Det var. Vi lader mærke til sådan fødselsdagen, og så kommer... Begynder at bevæge sig igen. Vi bevæger os. Det er jo dyrefolk, der kommer det. Vi er gående. Vi er gående. Det kan også bare langt op med. Så er der kæmpe cirkel. Ja, vi er klar. Sort spand står hen ved grønt port. Sort spand står hen ved grønt port. Det gik ned ind i pludselig. Og det er så fedt. Så når derhen, det tager lang tid. Det er den største cykelpil, jeg har set i mit liv. Jeg tror også, det er, hvad man bare kan se ud over det der. Prøv at se, de er bare klar derude. Det er en meget god idé. Ja. Ersigte Roten! Roten! We are the hammer! We are the sword! Og pengene! For the red! Ikke mere. Okay, der er også noget overkær deroppe til venstre. Ja, hold da. Ja, der er vist et overkær der. Og det står bare klar. Og det er bare noget. Ja, det har Kåre ved styr på det der. Og det ser fedt ud. Så mange år. Nemlig, så siger det bare. Kåre bliver rullet. Altså, man kan sige meget med at der er flere i de... Ja, det er. Men du kan bare se det. Ja, man bare ved, at det her, det er slager. Ja. Det gjorde det også sidst. Pas på hullet. Hold! Du får den halvdel. Jeg tager den halvdel. Så er de rene. Jeg tænker på, at de skal over på venstre side. Ja, det er dem at lukke op for, ikke? Men det er jo sådan, så får du hele den der halvdel der. Yep. Skal jeg bare gå igennem rød først? Kåre og blå og nogle råber. Der går ikke de nye guys. Råberne bliver sådan nogle, der er lidt hardcore. Nemlig ikke, så laver de bare spids. Hvad så? Skal vi gå på bro? Ja, det gør det. Hvad? Bare mange derovre, man gør. Det er både grønt og sort. Hvad sker der på cirklen i midten af de til selv?
Så. Det er også de fleste af dem venter på, det er bare en snak. Jeg får lige første land, så får jeg se. Det er et stort land. Og der er bare mange mennesker. Ja, det er bare alle, der får stillet. Men er det ikke sort, det der? Nej, det er sort længere nede. Åh, det er sølv, der står. Det er sølv. Der er mange mennesker. Kig ned på grøn support. Der ser du sort. Åh. Hvad? Og det er stive stillinger. Kæft, det var for langsomt. Dreng, og alle. Go. Look to me! Long weapon on the short line! Archers on the fourth line! Lance officers to me! No! All lance officers first lance to me! No! Lance officers to me! No! Jago! Okay, altså det har i hvert fald bare... Jeg har set det, Hvordan flot er det bare i en stor klump, eller hvad? Flot bare i en stor klump, eller hvad sker der? Ej, nogle steder kan du godt se, der er linjer. Fordi det var sådan... Men hvis nu der er flere, der går på én linje, ja, så er der en klump. Jeg ser det sådan en side. Jeg er masser af mennesker. Det var hyggeligt at møde. Ja, nu gør det. Morgan, kan du få dem der over til at løbe? De er rødhattet. Jeg kan godt lide, at sælgerne også de gerne have det. Nej, de gerne må sige farvel til hinanden. Ja. Tak for i dag. Tak for en lækker uge. Det var virkelig rart. Det var hyggeligt at stå ved din side. Og alle de her spyder, der bare stikker op i det. Landsknækken er bare sådan en flush. Ulle Gleis har fået hånden af. Altså, hvis vi dukker lige efter, så tror jeg ikke, vi har stor chance. Hvilken lejr ligger landsknækkene i? I landsknæklejren. De er ikke inde under nogen farver? Nå, Okay. det er mercenaries. Hvem har så købt dem? Det er jo det. Jeg tror, de står til salg. Det er derfor, de står til. Det går da godt. Så hvis du kan komme med en højere pris, end de lige har fået, så har du dem. Det er faktisk et meget sjovt koncept. Altså det der med, du bare... Hvad er planen? Planen er meget, meget simpel. Vores vigtigste mål, det er at nakke sort. Okay. Og Buddha-faner. Vores fjender er sort og grøn og orkerne og kaos. De andre skulle være vores allierede. Men sort er det vigtigste. Vi kommer til at kæmpe i 3 linjer. Alle med tornsværd, kommer til hver ene side. Kasuler kommer til hver anden side, så vi cirka midten. Første linje er skjold, anden linje er polearms, og tredje linje er buer. Og vi ser fjerde. Vi kan ikke officielt kæmpe så meget, men jeg bliver sammen med jer og hjælper jer. Og så prøver jeg prøver at tage linjen omkring os, og så Ask kan prøve at være lidt mere overblikksmand. Jeg prøver at sætte bannerne op. Go information, faster! Bitte behind, die fangen gleich an. We go to the right side, yeah? Oh my God. Jeg ser Golem, der kommer op fra kaos. Nå, den der orm der. Yep. Det var også det, der var ikke. Men den ser bare lidt dum ud i de farver. Den omringer folk. Og hvad hedder det? Vi har de her små banner der. Når jeg er forvirret, hvor jeg er, så bare gå tilbage til banneren, okay? Ja.
Okay, men da den her goalen kommer tæt på, ikke? Ja. Bare rykker lidt. Den gør ikke noget, hvis vi står på. Den er bare et stort skjold på Den kan vejen. ikke dø, lad være at bruge energi på at dræbe. Bakker lidt væk. Ja. Men jeg kan jo tage benene på det. Vil det sige, første landse er angreb, og resten er beskyttelse til bandet? Linderen kører. Linderen kører. Jeg giver pladstemme. Geht zu den. Geht darüber auf die Flanke. Nicht durch die Langschwert oder was? Question, Soldier. Han er bare i kamplyder lige han er. Yep. Sværen. Det er bare vildt for ham igen. Are you aware? Så er kampen i gang. Prøv at se, hvor mange der kommer ud på grund. Øj, prøv at se der. Er det touch? Det er et lille skirmishhold. Det er et lille skøbishold. Prøv at kigge, mand. Ja, jeg så det godt. Det er vanvittigt. Fuck you. Det er svært. Men der er ikke noget, I måske ikke dykke. Der er ikke nok. Det er bare døllers! Er det ikke sort spand, der er derovre? Jo, i midten. Så er det bare lige ud. Så er grøn, guld, sølv, kaos. Jeg kan godt lide sort leje, gemmer sig eller bære. Ja, der er der stor lille lille foran. Nej, det er kaoses. Og den der, den er for. Det er blå, tror jeg. Jeg tror, det er blå. Det er vores. Ja, nej, nej. Det er bare at fælge point. Det er blå. Jeg tror ikke blå på nogen side.
så kommer vi lige en gang vinterdag med det. Der er meget så ret. Klokken 12. Nu! Morgan, skal vi have et kampråb? Ja, kom med det. Ja. Hvem tager for? Hvad? Tag for, Morgan. Roy. Okay. Arjun! Til! Arjun! Til! Arjun! Til! Ramser! Hvad er det så? Nogle af dem, hvor du ser. Jeg tror, det er nogle flotte med de kæreste, jeg kan tage taget her. Eller koden, ja. Der er den jo igen, den der ting der. Ja, Dino Riders. De avancerer. Den der grønne ting der, måske er... Jeg tror, at sort sender guld foran, så de kan blive nakket først, så de får en bedre plads. Prøv at se, de har flyttet helt op i hjørnet, mand. Ja, det er blå. Det vil sige, det er guld. Nej, det er altså ikke sort. Det kan jeg. Sort banner, grøn Det er banner. kaos. Kaos har pile. Og kaos, okay. Sort er magi. Hvad for net er så sort? Der. Lige foran grøn. Så det er de lejre, der har... Det er for Franklin, jo. Out to the right. Er blå også fændig? Nej, jeg kan ikke se det. Så er vi op til linjen der, så er det plads til en helt ny række med skjold, der er kommet ud af angriber fra siden af. Du kan se det her bag ved siden. Lance officers, soldiers of the first lance. At first, Silver will attack. Ja. They will go on this side. We will follow slowly and take the middle of the enemy army. All right? Ja. All right? Det er lidt sjovt at være middel. Har
vi taget bordene med? Der er for tæt til at gøre det der med. Hvorfor de gjorde det sidste år? Det er så fint. Delen af det. Det er hold da. Det gør han ikke engang. Ja, bare sådan lidt sørme. First blood! First blood! No, we will start! They are our enemies! I said to you, follow me in war! Even in water!
få blodpenge. Det kan være en tænding. Og vi har bare stået ud og finde. Forstår du det? Ja, det fandt jeg ud af. Las manos a listos. Men det er meget normalt i anslag, at der lige kommer et par pauser. Ja, det er jo vildt. Næste gang, at de er nødt til at bruge